Boundless set. De er lige blevet ligget dem her, og jeg glæder mig allerede til, at de kommer frem, fordi det er så fedt. Hvad er det her for noget? Får man en masse emoticons, eller hvad? Gratis ved at logge ind. Ja, okay, fedt. Så er der simpelthen, ja. Og der lige, starter jeg lige med at sige kæmpe reklame for mig selv her. Hvis I skal købe noget af det her, så må jeg meget gerne bruge min kode. Det er KØNNE. Vi kan ligge også nær. Se, står der. Accept. Så er den der. Skide godt. Men 10 af dem her. De koster 1800 stykket. Og så er der sådan den her bundle her. Som jeg jo nok er nødt til at købe. Også. Den starter vi lige med. Rip V-Box. Så er det her, det kommer. Fordi drengene er lidt ligegyldige med. Hvorfor fanden... Det ser dumt ud. Der er det, vi lige tager den der af. Det gider vi ikke. Sådan der. Sådan. Okay, skide godt. Okay. Så det der sådan, der er ved dem her, det er, at man kan næsten lave dem ens alle sammen. Udover hudfarven. Det er sådan standard hudfarven, i hvert fald det samme. Og så hårstyles. Så man kan se ved hende her, der er det den der, og den der, og den der. Der er der den, og den, og den. Den er faktisk meget fed, den der. Den har rottehaleren her, og en mohawk ting, og noget sidecut, ja. Den har sådan en hestehale, og den der, og den der. Og så er det hende, jeg tror, jeg køber, det er hende her. Fordi hun har den her, den kan jeg godt lide. Og så har hun også det lange der. Og lidt en hestehale, det er hende her. Og så skal jeg egentlig bare have lavet en superhelt, tænker jeg. Vi starter lige med at købe hende. Fedt, at der er noget, man kan bruge dem der til. Så nu tager vi hende lige på. Og så skal jeg jo lade lidt om. Bare når man ser sådan her på den, så minder det mig om sådan noget Umbrella Academy. Det ved jeg ikke, om nogen af jer har set, men den lille mask der. Ah, det er nok den der, fordi den anden er lidt voldsom. Okay. Og dem her, ja, det er fint. Vi skal lige have den der lille væk med dem alle sammen. Sådan, ja. Var det det? Det tror jeg, det var det. Så man kan simpelthen... Hvad var for noget fedt her? Det kan godt være, at nogen laver lige noget, så kan godt være, at jeg ændrer på det, så en af det er lidt lige meget. Den der, den ser sikkert meget cool ud. Og den der, ja, hun skal have en mask på, hun skal bælte på, jo, det kan hun da godt. Nej, ingen bælte, ikke noget bælte. Okay, så kan man sådan vælge, om det skal være plastik, metal, spandex, eller bare stof. Farver, det, jeg ved jo ikke, jeg er slet ikke forberedt på alt det her. Nu laver vi bare lige, hun skal være blå. Ja, det der er nogle fede farver faktisk. Nå, ja, igen, det bliver jo nok lavet om på et eller andet tidspunkt. Accessory color. Nå, det er hendes maske simpelthen. Den kan også lave en anden farve. Jeg kan meget godt lide den i sort. Øjnene også, ja. Så kan man så sådan noget her på, sådan det lyser. Det er lidt fedt. Det er lidt for mærkeligt med farvede øjne. Jo, hun bare skal hun have nogle lyseblå øjne. Måske sådan der. Noget i den stil. Okay, så blev hun faktisk pludselig meget blå. Det var måske lidt for blåt. Vi tager den lidt helt standard der. Og hårfarven. Det skal også over i noget blåt noget. Og så kan man se alt. Ja, der er flere af det her. Kæmpe F. Hvor er alle de andre hen? Jeg ved, at jeg har den her favorite. Og jeg har måske også nogle af de andre her. Den. Så hvis jeg nu... Og så for eksempel favorite den der. Og favorite den der. Jeg prøver lige favorite nogle stykker. Nogle der kunne være lidt federe her på. Så er der en masse af dem også er favorite. Okay. Den der er meget sød. Den der, den passer sådan bare generelt. Den der er faktisk god. Den tror jeg går med. Jeg kan ikke vente til at der kommer nogen med den her clown. Og så bruger den der emote der indbygger i når det er. Number one. Den er lidt dum. Jeg tænker lige for nu, der det her, det er ikke dumt. Og så skal jeg lige have backblinge også til at passe til. Det bliver den der. Den er faktisk meget fed. Nå. Så er der der. Den ændrer man så den. Det bliver nok en lidt lang intro der. Der bliver nok også cuttet en del i det, fordi så bliver det for meget. Nu er det eneste her. Jeg kan godt lide den her simple en her. Tænk her. Så kan man sige primary color, det skal være noget... Ja, lyserblåt, og så secondary.
og lyser blå. Sådan der for eksempel. Save and quit. Hold da kæft, en superheld jeg er nu, hva? Så er jeg fandme bare klar. Altså... Ja. Klart det fedeste, at jeg lavede længe med skins. Bare det der med, at... Det er noget her, der passer også. Altså, man kan vælge så meget. Det er helt vildt. Og så for 1800, det er ikke dumt. I like it a lot. Ja. Nå, det er min superheld lige for nu. Jeg kommer nok til at ændre på en i løbet af videoen, kan forestille mig. Må vi se. Lad os komme i gang. Jeg kan godt lide din kønne. Kønne din er sådan mega nice med dig og sådan noget. Det er sikkert, jeg har allerede set den der 50 gange. Okay, okay. Også den der med det der hashtag 1 win der. Den er også bare wild. Og, men keycardet, hvor fanden? Har de bare taget det og smuttet måske? Jeg kan lige om de er inde omkring vault. Det var det ikke. Har de egentlig fikset... De der, hvor man ikke kan bygge endnu. Hvor fanden er de var hen? Det var ikke her. What the? Men der sidder nogen i bussen, tror jeg. Sorry. Den ene er dækket 70. Okay. Ja, den der røde bus med herovre. Jeg tror, den med keycard, der sidder den. Mark. Den der. Hvad fanden laver han her med? Ej. Med keycardet. Hvorhen ser vi? Og der. Brr. Det er ham ikke. Åh, vent, der er også nogen der. Der er ikke match. Ja, jeg havde klart match. Der er ikke fest. Nej, der er ingen fest. Nej, nej. Overhovedet ikke. Det kører smooth, det hele. En guldscope, det er. Hvad fanden skal jeg bruge den til? Så. Der er en der. Ja, den kommer først. Fuck. Det er der ingen, der opdager det her. For helvede. Hvorfor er der en der hernede? En til. Oh yes. Ja, det føles godt. 200. Der er to mere. Her er Mats. Meget lidt. Fuck! Nu er det på. Og send en hobo. Det er mig dog. Du kan lade ham hoppe ind i min bil, din bitch. Har vi kortet? Yes. Jeg har det. Han var lidt irriterende ham, ja. Jeg har det ikke lagt her. Jeg var da sådan i en busk med det igen. Hvem ved? Hvor er de bare hen de der mærkelige væg? Det er det, Eloy! Det er det, Eloy! Jeg tror måske, de har fikset det med de der væg. Det virker lidt sådan. Lander tager kortet og smutter. Jeg fandt ikke kort. Jo, vent, det ligger ind i bilen her, gør det ikke? Jo, det ligger oven i bilen. Ja, det har vi ikke kunne finde. Det er selvfølgelig uheldigt. Ja, det er lidt on for... Det fik vi en anden til. Ja, det... det er bare også dårligt til at kigge efter. Ej, nej! En arm 35. En crack. En arm hvid. Han hoppede. Nej, de hoppede ned. 30 hvid. Lige der. Oh. Headshotet af en robot. Okay, de her robotter kan lige... Han er der. Jeg ved, det er godt, hvad det er. Han havde Thors Mjølner ham, ja. Ja, det er så nice. Åh, oh, den er ramt til 50. Eller 100 havde det. Hvor meget det var. Den ene i luften. Fik du om der? Det der har du nok. Nå. Jamen, den er stikker af herovre. Det er nok King Toucan. Det er nok... Det er nok en jeg. Det er sgu da kommet, Toucan. Det er nok derfor, at de kunne se mig igennem bladene. Ja, Fortnite Forever 15. Det er altså et kreativt navn. Så er man ikke i tvivl. Han var i hvert fald FK, det er helt sikkert. Ja, vi giver vindet til en bot. Nej. Lad os lige. Nej. Jo, Bimse. Det er umuligt. Vi skal umuligt. Bare lige, så vi skal bare lige have Bimse dræbt på en eller anden måde. Han, han mangler sådan en del. Nej, Bimse! Nej! Du gør det ikke, Bimse! What? Skal vi
Nej, det er det altså ikke. Så et GG. Ja, ja, ja. Holy shit. Det er et kæmpe GG, faktisk. Det er cool. Big GG. Ja, det er fedt. Jeg kommer ikke engang ind. Jeg kommer ind i bussen. Sådan, velkommen til. Snakker bare om GG. Og der må du faktisk heller ikke være med, når du ikke gider at give vinde til en bot. Så... BG, Bimse. Bimse Gaming, BG. Coincidence, I think not. Hvad skulle botten med Will? Til, altså han skulle have sin winner glider. Nu åbner jeg mit vindue, så nu lander jeg... Se nu, hvis det var en rigtig spiller, Bimse. Ja. Ja, så har han da ikke fortjent det. Det havde han da i hvert fald, når man er en gamer. Det var svært. Wow. Worth a try. Det er elitet. Kønne, så stille. Dit hoved falder af. Åh nej. Åh nej. Det kan jeg ikke se selv, men åh nej. Så er det jo klart, at jeg dør hele tiden. Den er god. Hvad for en? Nåååå, ja. Du får mig sgu lige det, der ikke er særlig, at man blive superhelte. Nej, jeg har også regnet med, at der var ret mange. På, at der bare var god gang i lobby. Ja, jeg har også regnet med, at der var flere. Hvad kostede det? 1800. Cracked. Er det ud? Knocked. Ganked by me. Han kommer nu om den anden. Oh fuck. Han er cracked. Det er også. Low. Knocked. Nice. Det var meget forkert vej for mig, det er uheldigt. RPG. Det er helt mærkeligt at have sådan en i hånden igen. Han er cracked for dig. Når han prøver at få kills med den der, så nakker jeg ham med den. Ej, det er uheldigt. Nice. Ja, han er bare fisk. Han har flere fisk end fisk. Han er død. Han er livet. Han er en sniper, ham er som det eneste. What the fuck? Han er ramt. Jeg har mange ting. Revolver fungerer ikke i close range. Er de sammen? Jeg ved det ikke. Ej, jeg glemte at ændre ikonen på min kap. Fuck. Kraftedme dumt. Jamen prøv at se, pas jo slet ikke til jo. Det er lort. Ja, det er faktisk lidt lort. Ej, ja. Nå. Hjerte. Tror du bare, hjerte? Ja, se, busk er meget bedre. Du elsker bare bus. Ja, det er faktisk rigtigt. Det kan, men det er bare trælsen af rød. Oh, what? Okay. Hej. Ham vidste jeg ikke lige, der var her. Der er en lige her. Jeg vidste ham. Lige pludselig hopper han bare over hækken, og så nakker han. Det er faktisk en god film over hækken. Men altså. Han er nok. Der er en med i busken. Han er ramt. Han er død. Kobe. Så er antennen. Åh, fuck. Så smadrer han antennen, den bitch. Ikke det. Nice. Ja, gå hen til den der, så får I 25.000 eller 20.000 eller andet. Hvad satan, er der gratis XP? Yes. Yep. Jeg fik sgu ikke noget. Så gå hen til den der gnome der. Holy shit. Super sløb juice. Det er Vent of the Year. Ja, det er lidt spændende. Det kan vi godt faktisk stille der. Oi, what? Jeg står bare i luften, mens jeg brugte den der laser beam. What the fuck? Ja, man stopper op der. Jeg knocked den ene. Den er virkelig low. Åh, lol. Ja, det fik en. Hvad var der? Godt losings. Jeg tager. Hvad var der i den, siger vi? Og jeg har 9 rockets. Cool up, ikke? Oh. Jeg har den. Og en revolver. Okay, jeg har set nogen få sådan en masse af big pumps og sådan noget. Jeg har så meget. Jeg har fået 6 flashes og 12 flashes og 6 moves. Oh. Så man kan i princippet også redde selv med fall damage på den her stråle. Ja. Det er voldsomt. Hvordan? Ja, sådan her. Nu skal jeg ikke lige... Eller ja, altså når man bruger den, så stopper man op der, hvor den er. Måske jeg brugte længere ned i jorden. Jeg tog da ikke fall damage. Smart. Jo, oh, der er nogle østers. Østers, lol. Nogle østers?
Han er crack, han er knocked. Okay, Mino. Der er en, her er jeg også. Det der får du ikke din teammate tilbage i live af. Mig at ramme i dag, jeg synes det er gode venner. I know the feeling. Åh, oh, jeg sidder nede. Nå, oh, hej. What the fuck? Du bare lyder efter dig til 20 minutter. Men det kunne du bare sige. Det gjorde jeg også 20 gange. Hvad har du med? Han er cracked, han er low. Han er knocked. Det er Thanos, oh shit. Han er krat i med cracked og alt muligt. Han på mig? Ja, det er han ikke. Nice. Så er der en tilbage. Åh, oh, der er en af to trauma på. Åh, det er den sidste. I busken. Ja, han er i busken. What? Jeg blev bare tippet ned. What? Ah. Ej, jeg kan ikke bruge den endnu. Ej, nu kan jeg. Hej. Jeg kan også lige ændre mit det der hjerte, der overhovedet ikke passer til. Nå, skin, så det er perfekt. Ja. Okay, jeg har ingen match. Fuck. Er de begge gamer? Ja, jeg har ingen match. Den er helt vild. De tre, faktisk. Der er den ene. Jeg har 20 HP. Det er ham, der er længst væk. Der er fire mand nu. Kom bare en ad gangen. For helvede. Der er en til venstre også. Eller bag os, ikke? Der er en over ved mig. Lige over mig. Ja. Andet skin. Ja. 50 HP. Superman hernede. Clark et eller andet. Clark Kent. Kent Clark. Kent Clark, det er det noget, ja. Det er sådan, det var. Han er også Marvel. Yes. Men han er også DC. Nej, han er ikke Marvel. Nej, det er DC. Det er det, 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 han er med i det der. Ja. Hvad er den superhelt her? Okay, de begynder sgu at komme. Oh. Det var en DG-man også. Ja. Så når det bliver jul, så kan du have jule-GG. Der ikke kommer det, så er det skuffende. Altså, der er sådan en af dig. Nå ja, det er der. Det er det rigtigt. Mechanic Hands. Ja, ja. Er det også, det er snart jul. Der er ikke så lang tid til. Arh, jul. Hvornår er det okay at købe pebernød og isko? Aldrig. What? Jamen, jeg havde pebernød. Det kan også spises, men ikke sådan at se frem til. Start december. December? Ja. Yeah. Hvad med honninghjerter så? Dem har jeg aldrig smagt. Det er håbløst det her. Det kan godt være, at man kan spise pebernød tidligere. Den. Han er 1 HP. Oh shit, to mand. Det er LMG-squattet. Han er nok ham her. Wait. Oh my god, han er væk her. Jeg får ikke skud her. Du er optimistisk. Det er det. Pumper. Ah, der skal jeg ikke lige så meget. Oh my god, men super meget, men ja. Au. En mere den, han så slår mig. Jeg er to, mand. Jeg kan shotgun. Det behøver jeg heller ikke. Nice. Men jeg ved, de heller ikke nogen mats. Jeg kan bare ikke blive ramme. Han har 17 oppe i! Men jeg synes, at landen på den. Hvordan? Jeg tager den. Oh my god, der er mange mennesker. Jeg tager den og kommer hen. Der er en anden, der tager den også. Der er to. Fuck! Der er tre, der er fire! Våben! Jeg er landet. Det er ikke fedt, det her. Oh my god, jeg blev bare insta-laseret igen. Jamen, jeg går lige ned og dør. Jeg går ned og dør her. Ej, nak mig! Så nak mig da. Tak. Stol, hvor han tusser over. Ja. Jeg tror nu, det er aller. Okay, jeg kan mærke, måske ikke den key, som jeg skal lade med. Fuck, der er mange mennesker, der lader. Ja. Jeg tror også, det kommer an på, hvilken side man kommer ind fra. Fordi mange lander til den første del, og så hvis det første man kommer til, det er den der hangar, så er der mange der lander der. Men, oh, ham kan vi knack. Oh, det er blevet skadet. Oh, I'm in shit.
Det er sådan den der team en der. Kom bag. Ja. Der er fandme meget der. Der er den der. Han er død. Nå, men nu er også en lidt rifty. Okay, rifty er skide godt. Ja, den er i dårlig. Han sidder i et træ nu, kan jeg ramme ham. Ja, de er glade for at prøve at sidde og snipe. Oh han. My god, han sidder med hovedet. Oh. Jeg går bare her, der er først. Jeg bygger en B. Det er din bænk, der er første der. Fuck. De andre kommer også, fatter. Det var godt, at hvorfor jeg har ædtet min væg? Det er ikke meningen. Ah, det er bare lige det. Oh. Hej. Det var nok ikke den, jeg ville. Nope. Love the aim and the key. Oh, okay. Oh. Laser. Holy shit. Ja. Fair nok. Okay, det... GG så. Ja. Åh, det er voldsomt. Jeg tror også lige, jeg køber sådan en superhelt der mere. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Hvad for en af dem så? Jeg tror, det er den, der I har. Ellers så bliver det hende der. Ej, det er værd. Det er bare hende med rådhalerne. Køb!